Efter sommerferien går Pierre Anton ud af 7. A. Han sætter sig op i et blommetræ, kaster blommer efter de andre og siger, at intet betyder noget. De andre vil ikke tro på det, men kan ikke lade være med at tvivle. De begynder at tro på, at han har ret, og derfor bliver de nødt til at modbevise ham. De vil lave en dynge af betydning, så de kan vise Pierre Anton, at der er noget værd. Det hele begynder med små ting. Meget små ting, hvor de indsamler små materialistiske ting. Det kunne være bøger, fiskestænger, øreringe osv. Hovedpersonen Agnes skal selv aflevere sine nye sko. Men det tager fart, og snart kommer ting af kæmpe stor betydning med i dyngen. Først en hamster, senere en uskyldighed, en død lillebror, og til sidst en finger. De bliver sure og hævntørstige over for hinanden, og det bliver værre og værre, indtil dyngen bliver opdaget. Der bliver problemer, og mange opfatter børnene som sindssyge og ude af kontrol. Men da pressen begynder at komme, ikke kun fra Danmark, men også fra andre lande, bliver der tvivl om børnene er geniale eller sindssyge. Det bliver en verdenskendt debat, som ender op med konklusionen, at de her børn har skabt et fantastisk kunstværk. Børnene begynder at opfatte sig selv som berømte og betydningsfulde, og Pierre Antons ord praller af på dem. Men da pressen senere forlader byen, og dyngen af betydning bliver købt for et enormt beløb af et udenlandsk museum, rammer Pierre Antons ord dem igen. De har ikke længere nogen berømmelse til at beskytte dem mod hans ord. De mister alle modet. Mere end nogensinde før. Kun Sofie fra klassen beholder troen på, at noget betyder noget. Men så går det galt. Ude ved dyngen bliver de sure på hinanden, og det ender i slagsmål. Agnes henter Pierre Anton, og efter han endnu en gang fortæller dem, at intet betyder noget, overfalder de ham. De udløser deres vrede, og han ender med at dø. Og derefter brænder savværket ned til jorden. Det brænder ned, hvor dyngen stod. De samler asken fra dyngen i små beholdere og gemmer dem til, når de næste år skilles ad, så de altid kan huske og altid mindes ved, at der er noget værd.